Hej, godmorgen. Så skete det igen. Vi vågnede op om morgenen, og Facebook har ændret på design. Og den her gang, der er det designet på Facebook hjemmesiderne. Og du kommer nok til at se sådan en besked, når du går ind på Facebook senere i dag. Men slap af, det er først den 30. marts, det vil sige, at vi har omkring fra 30 dage til at forberede os på, at der sker en ændring af Facebook-siderne. Og det du kan se, det er, at du kan få et lille peek på, hvordan det kommer til at se ud. Jeg trykker på forhåndsvisning, og der sker ikke noget. Det er kun dig, der ser det indtil videre. Det er først, når du trykker offentliggør nu, at så skifter din Facebook-side permanent udseende. Og der er en af de her ting, som der lige springer i øjnene med det samme, det er, at vi kan ikke sætte default tabs til at være vores apps. Så hvis jeg ikke kunne lide den her side før her, så vil jeg komme ind og så se en af de her apps her, der vil bede mig om at... Jeg skulle lige finde noget, der virker her. Bare for at tage et eksempel her, så kunne jeg, hvis jeg ikke kunne lide den her side, så ville jeg få en anden side her, der vil bede mig om at lide siden, og hvis jeg kunne lide siden, så vil jeg se det her. Dem kan vi ikke sætte som default tabs, det vil sige, de kommer bare til at optræde herude. Alright, så hvis man har flere, så får man en pil her, så kan man se alle sammen. Så der er i hvert fald en forskel der. Folk de kommer direkte ind på væggen med det samme. Der er ikke noget, vi kan gøre. Det er ændret. Men appsene virker stadigvæk. Du kan stadigvæk godt få de her lækre funktionaliteter, konkurrencer, hvad vi ellers har kørt på apps. Det virker stadigvæk. Noget andet, du måske også lige lægger mærke til, det er vores profilbilleder. De er blevet kvadratiske. Før der kunne vi have den til at være omkring 600 pixel i højden, det vil sige 3 gange højere end det her. Det kan man ikke mere. Så der er i hvert fald en hel del profilbilleder, der skal signes om, for at det skal give mening. Så kan man have billeder oppe i toppen. Jeg kan lige prøve at vise dig og hænge lige på. Hvis vi hopper over til Coca-Cola, de har selvfølgelig allerede gennemført ændringen, så er baggrundsbilledet blevet en hel del stort. Der er nogle ting, vi ikke kan gøre heroppe. Vi kan ikke sige, vi kan ikke køre tilbud. Så du må ikke putte et tilbud i her. Og du må ikke putte noget kontaktinformation, det vil sige e-mailadresse, hjemmesideadresser i det her billede heroppe. Du kan ikke lave nogen pile herned til at synes godt om osv. Det må du heller ikke. Der er ingen call to action med, at du vil have folk til at gøre noget specielt. Så det er ren og skær, branding, vi har lov til at putte ind i her. Så prøv lige at lægge mærke til en ting her. Det er sgu da en timeline, der vil noget af den her, var helt tilbage i begyndelsen eller slutningen af 1900-tallet. Det synes jeg er ret flot. Og der er i hvert fald ikke plads til reklamer på den her side. Der vil komme reklamer herude, hvis din timeline ikke er så stor. Den sidste ting, det er, at du kan pinde dine indlæg. Så hvis du har et indlæg hernede, du synes specielt godt om, så trykker du på stjernen her, så klistrer det ligesom op til toppen. Anyway, god morgen og have en god dag på Facebook.